Hej med jer alle sammen, og velkommen til den her video. Ja, velkommen. Velkommen. I dag er vi ude og lufte vores hund, hvilket vi er hver dag. Ja. Det er bare ikke så tit, eller jo lidt, at vi filmer det, eller tager kameraet med, eller hvad man siger. Er de også rigtig det? Jo. Men det her det er sådan en vlog, fordi at det er lang tid siden sidste, der har været noget op på vores kanal. Ja, så det må I meget undskylde, især i forhold Men der til kommer lige- noget op meget snart. Nitro-showet kommer på fredag. Ja. Det kan vi fortælle. Det kan I glæde jer til. Det bliver bare super dyber. Og jeg kan fortælle så meget som, at der kommer noget parkour med. Der kommer en ny serie med noget parkour. Så det kan I glæde jer til. Så siger jeg ikke mere. Andet end at det bliver spændende. Og sådan er det. Så ja. Men vi har været syge i dag. Eller været sådan hjemme. Haft en syg dag. Jeg er først tilbage i skolen i morgen. Jeg tror også, jeg skal. Det er nok klogest. Ja. Mere at sige? Nej. Jo, jeg håber bare til jer, der er også syge, ligesom mig og Kasper. Jeg håber, at også I bliver raske. Ja. Vi håber, at hvis du ser den her, mens du er syg, så god bedring. Ja, undskyld lydkvaliteten. Det er en skoldmikrofon, der er indbygget i vores kamera, eller mit kamera. Men jeg får snart et nyt, så det bliver godt. Men det her det var sådan en hurtig update, skråstreg, vlog. Så vi ses på vejen. Ja, vi ses. Hej hej.